Goddag. Hvad laver vi hjem? Ingenting. Vi skal gå ud. Trist at finde en pin. Vilde fisker. Og her vi kigger, hvis vi kan lave nogle ting med Tristan, fordi han ville fiske. Fisker. Vi skal finde nogle fisk, men i dag vi er ikke heldige. Okay, vi har gået lidt mere. Her en stor legeplads, kan løbe lidt. Bruge hele sin energi, fordi hjemme er ikke nok. Vi kigger her. Her den er rigtig god, fordi vi kan løbe. Vi kan også gå op her til top, men starter lidt svært. Vi kigger lidt, hvordan vi kan gå. Kom så. Løber. Og kigger, i dag er en god dag. Vi har solen, kigger. Vand er lidt beskidt, men jeg forstår ikke hele lille plante. Jeg kender ingenting om den.